Ja, jeg står så her i Skovlund Bypark. Der går også nogle meget syge rygter om, at der skulle gå en vis soldat rundt her fra 2. verdenskrig. En nazistisk en, som selvfølgelig er fra Tyskland. Og han skulle hedde med navnet Konrad. Så nu jeg kan finde ham. Jeg er så heldig at finde ham herinde i Skovlund Bypark. Så må vi lige se. Vi er her rundt om hjørnet herinde. Ja. Skovlund Bypark. Jeg var så heldig. Vi fandt ham sgu alligevel. Jeg troede sgu ikke, at vi finde ham, men sikkert en tilfældighed. Goddag, Konrad. Goddag. Har du lige tid et øjeblik? Ja, det har jeg. Fuck me. Jeg vil lige spille dig et par spørgsmål. Du har jo været med i... Hvad er det, du skal lige sådan med? Du har jo været med i 2. verdenskrig. Ja, det stemmer. Det er lidt klogt så dybt. Hvordan var det sådan, at man skulle slå folk ihjel? Det var lidt svært i starten. Men de fleste de nåede det jo, så det er jo fint. Hvordan kan det være? Jo, det skal bare lige siges, at jeg ikke kunne lide at slå folk ihjel. Men altså, hvis nu soldaterne de blev bedt om at dræbe 40 civile, så blev der for det meste dræbt 80 civile. Hvordan oplevede du det? Ja, det var jo ikke så rart. Der var jo ingen grund til det. Hvor har du så patruljeret henne? Jeg har patruljeret i Polen, Danmark og Frankrig, så vidt jeg husker. Hvad for nogle våben blev der så brugt? Der blev brugt pistoler, maskinpistoler og geværer, rifler og granater. Hvad blev der så brugt mod de civile? Der blev for det meste brugt knive og sådan så man kunne se dem glide. Og det kunne de jo godt lide, de soldater jo. Ja. Og så ellers blev de bortført til nogle gaskammer. Ja, det var jo ikke alle, der kom til et gaskammer. Hvordan reagerede folk på det? Ja, det var jo for det meste bare jøderne. Og der døde jo 6 millioner polakker ved de gaskammer. Man sagde jo, at de bare skulle i bad, men rigtig kom der skulle gas ud af hanen. Hvad så hvis folk de fik en mistanke om, at nu sker der et eller andet, måske skal vi dø? Så vi havde jo nogle vagter, som så hvis de blev mistænkelige, så man dræbte dem jo. Men... Ja. Hvordan reagerede de civile så på det? Altså, man tog dem jo så om bag huset, og så skød man den sammen med en pistol. Ja. Hvad gjorde de så med alle de lig, de så fik dræbt jo? De fik dræbt en masse, så kom der en masse lig. Hvad gjorde de så af dem? Ja, de begravede dem i massegrave. Og om sommeren, så dukkede ligene op over jorden. Og så lugtede der rådent kød rigtig langt væk. Ja, men tak fordi du ville bruge din tid på det der interview. Så tak. Det var en meget god snak, vi fik her. Et godt interview. Så nu kan du bare sætte dig tilbage og nyde din tid som en gammel mand. Du er også ved at være en ældre herre jo.